Hvad så alle sammen, og velkommen til Gambling Addiction YouTube-kanalen. I dag der har vi The Boys med. Introduce yourself, guys. Ja tak. Mark, I kender lidt. Kom nu lidt, det er Lille Linus herovre. Lille Linus og Mark Skrål. Mark Skrål, I kender ham. Gadehjørner. Kendt på gadehjørnerne. Som I ved, så er O-Block-ganget samlet igen i dag for at gamble. Og vi har $30 in the balance. Og hvad er din idé, Mark? Jamen altså, min idé det var jo at køre balance battle på grund af at den aldrig misser. Og så køre det af 2 omgange med sharing mode. Og så lige lidt tak. missing links, ikke? På grund af at de misser aldrig. Missing links misser aldrig. Ja, fucking tak. Ja tak. Det er ikke de bedste bots, hvis du spørger mig, men Men det skal nok gå nu. Det skal nok gå. Ja tak, okay, vi starter godt ud. Det er kun en okay, det er kun en det er fint nok, vi starter. Det. Ja, men de her missing links, de må også gerne gøre noget. Kom nu, Kom så. Eller balanced. Ej, det er lort. Ej, bro. Holy shit. Det er første gang, den letter der. Det er først, det er sgu ikke så godt. Og prøv at høre, den sidste missing link. Okay, puller hot wood. Jeg ved det. Ej, det er sgu en letdown. Ej, det er en letdown. Det er fandme ærgerligt. Kæmpe letdown. Ej, men du misser ikke så meget. Okay, du misser halvdelen. Mister halvdelen i der. Og I ved, jeg altid godt kan lide at køre en lille small arms. En lille 2 mod 2 med bots, en crazy mode. Og så også lige slutte af på en lille Riddler, bare for at køre noget sikkert, og bare for at vinde nogle penge tilbage. Fordi at... Ja, jeg tror nemlig også, at vi bliver nødt til Wild Hornet, ja tak. Wild Hornet. Prøv at se, hvor vigtigt. Nej, Wild Hornet, nu må du gerne lige op det game her, Wild Hornet. Wild Hornet skal lige logge ind. Log in, Wild Hornet. Okay. Det er vel fint. Nej. Jo, I vinder stadigvæk. Nej, vi gør ikke, bro. Nej, det gør I fandme ikke. Det gør jeg ikke. Ej, og de får ikke engang profit. Det er ikke en god dag i dag. Nej, de får ikke engang profit. Det er ikke en god dag, men jeg creater samme battle. $10. 15 faktisk. Jeg creater samme battle samme sejt. Ja, gør det. Prøv at det er jeg ikke tror, god kineseren er varm. Det er ikke god Jeg tror, den der kineser anime bot er varm. Yeishu. Ja. Håber fandme på fodring her. Det er det sgu. Det er sgu en fodring. Jo, det er Den er hjemme, den her. Den er hjemme. Den har bare været hjemme. Ja, tak. Ja, okay, tak. Fint nok. God profit, det der. God profit. $1 profit. Vi tager det. Okay. Lazuli Abyss i midten. Ja, tak. Ja, tak. Det er præcis. Okay. God start. Okay, I foran, I fører nu. Kom nu. Folding. Ja, fodre. Kom nu, Lazuli. Ja. Kom nu. Ja, tak. Okay. Det er fint nok. Det er folding. Ja, tak. Det er folding. Ej, jeg ved ikke, om jeg kan lide det der. Jeg håber det. Jeg ved ikke, om jeg kan lide det der. Nej! Holy shit! What? Holy fuck. Nej! Hvor fanden er det, man søger? Ned. Ja. Ja. Onkel har lidt svært ved at finde rundt i alle ting nu til dags. Hold nu kæft. Gange 4. Ja. Ja, tak! Ja. Var det vigtigt? Kom nu. Vi skal bare ramme alle 4. Det er ikke så svært. Første. Anden. Ja. Okay. Det kan være, vi skal kigge lidt på upgrader. Ej, bro, det tror jeg ikke. Jonas, nu leger du også mine. Men jeg synes, vi gør det. Så vil jeg med en. Ej, på det rammer Vi skal ikke. lige huske, at... Det her har jeg aldrig gjort. Altså, den her funktion. Ja, nej, det har du ikke. Og du skal huske, du skal ikke lytte på mig i dag. På grund af. Stop! Ej, Den må stoppe ind. Den må stoppe ind. Nej, det gør den sgu ikke, bro. Holy shit. Holy shit. Den! Nå jo. Men alligevel har jeg lyst til... Jeg ved ikke... Det er bare lige min følelse lige nu. Jeg kører bare nogle missing links. Okay. 4 missing links. 2 mod 2. Der er ikke andet for, bro. Holy shit. Housepiller! Han piller ved huse! Alright. Skal vi ikke give ham en dårlig bot?
Vi giver ham en dårlig bot, bro. Vi giver ham en dårlig bot. Jeg kan mærke det. Vi giver ham en lortebot. Ja, bro. Okay, Actual Raccoon. Actual Raccoon. Han er lort. Marathon ikke sprint. Husk det. Fodring. Røding. Ja, Hey. okay. Ja. Stadig fodring. I skal bare lige en foran her nu. Okay, shit. Nej, okay, kom nu, det er den sidste. Det er dig, der skal pulle Kom her. nu. Ja. Det er ikke godt. Nej. Den er ikke hjemme. Jo, den er. Nej. Den skal vi Hvordan ikke. fuck er den ikke hjemme? Lad os bare lige vinde en hurtig battle her. Det er som King så sagde, man bruger bunden som en trampolin. Er det ikke rigtigt? Ej, fuck is that shit? Holy shit. Ej! Ikke crazy mode. Holy shit. Uden bots, uden crazy mode. Ja. Vi har den. Jeg rejser mig op. Ja, jeg rejser mig op. Også mig. Ja. Står hende i den anden Kom. lokalet. Jeg står oven på min stol. Jeg stiller mig op i min seng, bro. Jeg står oven på min stol. Nej. Nej, det er crazy mode. Nej, det er crazy mode. Det er ikke crazy mode. Holy shit. Yep. Holy shit, så skal vi bare blive siddende. Der er rigtig mange gange tak for den her video her. Ja, Tak for i dag. Jeg ser næste gang. Hey. Hej. Syofili urinrøret, snus under forhuden. Sidder med din kælling til det dukker lidt på forruden. Jeg har intentioner om at